Goddag og velkommen til Gippis Skønhedspletter. Gippis Skønhedspletter er et program, der tager sit udgangspunkt i indvandrerdebatten, der florerer kraftigt i Danmark. Nogle vil sige, det er godt, andre vil sige, hold kæft, hvor det gør ondt. Vi her på redaktionen tager emnet op med alle sine restriktioner til behandling ud fra et humoristisk synsvinkel, som vi mener er både godt for kommunikation og information. Jeg har en dansk ven, der er så nysgerrig og tænkende. Stiller mig altid en masse spørgsmål, der omhandler indvandrere og deres måde at være på. Han hedder Peter. Forleden sagde jeg Peter, hvordan kan det være, at der er så mange smukke indvandrere og piger, der render rundt med tørklæder og dækker deres ansigter osv. Så siger jeg, men Peter, det har noget med traditionen og religionen at gøre. Sådan var det også i Danmark i gamle dage, hvor kvinderne gik rundt og dækkede deres ansigter og hovedet med tørklæder og sådan nogle ting. Det er ikke bare noget, du kan gå ind og aflevere i butikken, når du er utilfreds med den. Sådan er det bare. Jeg tror, det er traditionelt, og det har noget med folks tro og så videre at gøre. Og så var det, jeg fortalte Peter den her følgende historie, som kommer her. Jeg hedder Mustafa og kom til Danmark for 20 år siden, fordi jeg var arbejdsløs og fik at vide, at Danmark manglede arbejdskraft, og derfor inviterede udlandsk arbejdskraft. Da jeg først kom til Danmark, blev jeg modtaget med åbne arme, og folk var meget venlige og nysgerrige. Og selvom jeg ikke kunne et ord på dansk, var folk altid hjælpsomme. Så jeg har altid syntes og synes, danskerne var nogle tolerante mennesker. Jeg tror, jeg skal have en kebabpizza. Ja. Nummer 33. 33, ja. Ja. Den her har jeg en Senin durumun nasıl bugün? Valla durum iyi. Tamam. Sabah geç kalıyorum şey. Jeg fik hurtigt et job på en plastikfabrik, selvom jeg ikke kunne noget dansk. Folk var altid søde og venlige og hjælpsomme. Og når vi gik på gaden, så kom folk hen og ville røre ved os. Vi fik at vide, at det var, fordi vi var eksotiske. Vi begyndte at lade mærke til det, at de sidste 5-10 år er der dukket op en del fordomme og racisme mellem danskerne. Jeg troede først, det var noget, der ville forsvinde med det samme, men det gjorde det ikke. Det bliver værre og værre. I dag føler jeg og min familie, at vi bliver forfulgt på grund af den mustache-sag, så medierne har blæst så meget op, at det gør, at vi fornemmer folks øjne rettet mod os hele tiden. Fordi vi ser anderledes ud og har en anden kultur. Og det er lige før, at vi nogle gange er angste for at gå på gaden. Jeg er tyrker og muslim, vil altid være det. Hvis jeg ser anderledes ud, så er det fordi min religion og kultur påbyder mig det. Jeg kan ikke forstå, hvorfor og hvordan min mustache pludselig skal være et problem. Både for mig og danskerne. I dag kan jeg ikke få et job på et dansk arbejdsplads, fordi jeg har en mustache, og jeg bliver hele tiden diskrimineret. Assalamualaikum. Ja, Gerne. alhamdulillah. Typer? Ja. Ja, okay. Og Okay. det er Allah Hafiz. shit, jeg har sgu da glemt det, Alter. For helvede. Fuck. Hvad er der bare, Hanna? Salam. Salam. Ja, der var Chris. Hvordan går det? Godt, far.
Ja, jeg er så træt i dag. Jeg tror, jeg skal af med det her mustache. Ja. Det gør du hver gang. Det kan komme af. Ja, det glemmer hun. Hver gang. Nå. Jamen, som I kan se, jamen, sådan lever vi, ikke? Og vi er faktisk ikke mindre moderne end jer. Men grund til, at vi render rundt med det der mustacher og så videre, det er noget, som vores religion påputter os. Og det er noget, vi skal gøre. Det er vores traditioner, det er noget, som vores forfædre og så videre er gået med. Og så det vil sige, hver gang vi skal ud, og hver gang vi får gæster, eller nogen ringer på døren, eller et eller andet, så skal vi have vores mustacher på. Det siger vores religion, så det gør vi også. Gud, skal det ikke åbne døren? På piazzerne? Ja. Vi får gæster. Hoşgeldiniz. Selam. Nasılsınız efendim? Sizi şöyle alalım. Hoş geldiniz. Bayan efendi şöyle geçin. Şöyle geçin. Ja, det er så min svoger og hans kone. Ja. Nå. Jeg tager på sådan med ham. Okay. Apropos mustache, min ven Peter. Mustache må være en slags potensfældinger for det der mand, der ikke har noget imod at rende rundt og have alt det hår på læberne i hovedet og så videre. Er det så en måde, eller er det en signal at sende til omverdenen, eller hundkønvæsener og piger og sige, hey, I skal holde jer væk? Så sagde jeg til Peter, jamen hvad er det for noget vrag? Det vil jeg ikke snakke om. Lad os nu snakke om noget andet. Jeg blev tit spurgt om af unge andengenerationsfyre, hvorfor det danske politi i Danmark fokuserer så meget på den i hverdagen. Hvis jeg skal være ærlig, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg går ud fra, at det kan have noget med kommunikation at gøre. Indbyrdes kommunikation. Fordi de unge anden generationer har deres eget sprog. Og det kan da godt være, at det er ghetto-sprog, eller det er Nørrebro-sprog, men det er i hvert fald et sprog. Og så til gengæld, så har vi det danske politi, som har et andet sprog. Det er så et sprog, som mange københavnere faktisk ikke forstår. Og så snakker man om integration. Man vil gerne have, at man skal integrere folk med den etniske baggrund. Hvorfor fanden har man så ikke tænkt på det samme situation i forbindelse med politiet? Og eventuelt give dem noget undervisning eller et eller andet, så det kommer på et kapacitet, så folk kan faktisk forstå den her i København. Her har jeg så et forslag omkring, hvordan kan det ellers gøres bedre for den indbyrdes kommunikation mellem politiet og anden generations unge. Hvad sker der her, hva'? Det er ikke noget, mand. Hvad sker der her, hva'? Det er ikke noget, mand. Hallo. Din svin. Ja, kapper. Din svin. Fuck dig, mand. Fuck din mor. Fucker min mor? Ja. Nej, ved du hvad? Jeg tror, at min mor bliver glad for at høre det, at der er sådan en flot ung fyr som dig, der vil have sex med min mor. Ja, det tror jeg da. Men ved du hvad? Se, det er min mor. Er du sikker på, at du vil have sex med hende, hva'? Din fucked up, mand. Du skal da pervers. Fuck dig, mand. Fuck mig? Ja. Nej, ved du hvad? Nej, jeg vil så komme det, så tag mig det i røven, mand. Er du bøsse, eller hvad? Hvad? Så tag mig det i røven, mand. Er du bøsse, eller hvad? Vidste I, han var bøsse, hva'? Det er pervers. Han er kæft med dig, mand. Stop, mand. Peter sagde forleden dag, da han var ude og gå sig en tur på strøget, var der en del af anden generations unge, der samlede sig rundt om ham og provokerede ham, og det kunne han ikke forstå.
så var det, jeg sagde til Peter, jamen de folk føler sig frustreret over for alt det der uretfærdigheder, de bliver udsat for til hverdagen i dagens Danmark. Så siger jeg, jamen jeg gjorde ikke noget, jeg stod der bare, jeg sagde ikke noget. Så siger jeg, jamen Peter, du er jo ikke med. Når de folk om weekenderne prøver på at komme ind på diskoteker, hvor de ikke får lov til at komme ind, men deres jævnaldrende kommer ind. Eller når de skal ud og søge job, få ikke job, fordi de har et andet hudfarve eller et andet navn osv. Det er jo et problem. Det er jo et kæmpestort problem. Men her har jeg så en historie, der handler om sådan en anden generations unge. Og den kommer her. Hej, hvad kan jeg hjælpe dig med? Goddag, jeg har for blevet smidt ud. Undskyld, det forstår jeg ikke. Smidt ud? Jamen, er der noget i vejen? Nej. Er der sket noget? Nej. Nej? Jeg siger, jeg har for at blive smidt ud. Men hvordan vil du have, at jeg skal smide dig ud? Altså, laver du fis med mig? Altså, er det fordi jeg er med i skjult kamera eller sådan noget? Er det det? Nej. Det er faktisk... Jamen, jeg kan da ikke smide dig ud. Altså, hvad vil du have, jeg skal gøre? Det er faktisk meget simpelt. Jeg kan godt lide at blive smidt ud af butikker. Jeg har for at blive smidt ud. Men er det fordi, du er blevet fyret eller sådan? Er det sådan noget? Nej. Men jeg kan sgu da ikke bare smide dig ud. Hvad mener du med, at jeg skal smide dig ud af butikken? Jeg skal smides ud af det her butik. Jeg har for at blive smidt ud. Du er her for at blive smidt ud? Ja. Men altså, det her, det er jo en butik, ikke? Det er jo ikke... Det er jo sådan et sted, hvor man bare kommer ind, og så bliver man smidt ud igen. Altså, her kommer man for at købe noget. Ikke? Altså, jeg kan ikke bare smide dig ud. Altså, jeg står her i forretningen ikke for at ekspedere dig. Og jeg er ikke ansat for til at smide nogen ud. Altså, jeg er her for at hjælpe folk. Ja, altså, så hjælper du også mig med at smide mig ud, ikke? Altså, jeg kan ikke bare smide dig ud. Men jeg kan godt lide at blive smidt ud af butikker. Men så derfor jeg har for at blive smidt ud. Ja. Du må se at få mig smidt ud herfra. Ja. Jeg skal smides ud. Ja. Ud fra jeres butik. Okay. Det skal være snart. Jamen altså, det er sgu da for sindssygt. Jeg kan da ikke bare... Skal jeg så tage dig i nakken og så smide dig ud, eller hvad? Ja, faktisk, det ville være meget rart. Det kunne du godt tænke dig. Ja. Jamen, det er jo ikke det, jeg er ansat til. Altså. Skal jeg kalde på chefen, eller skal jeg få fat på nogen, og så skal jeg få dem til at give dig et los bag i, og så bare ud med dig? Ja, det ville faktisk være meget godt. Det kunne du godt tænke dig. Jamen, jeg kan faktisk godt lide at blive smidt ud af butikker. Det er sgu da for langt ude, det her. Men jeg er sikker på, at du tager pis på mig. Altså, du står der, ikke, og jeg står her, ikke? Og jeg er her for at ekspedere dig. Ikke? Så kan du jo ikke bare komme og bede mig om at smide dig ud, altså. Det kan jeg da sagtens. Men hvad snakker du om? Hvad er det, du vil? Nej, altså, det er da meget normalt. Nej, det er fandme ikke særlig normalt, du. Altså, det her det er en tøjbutik. Du er kommet ind i en Du ved godt, det er en tøjforretning. Ja, men det er jeg da godt klar over. Ved du hvad, hvis nu lige du tog sådan lige og kiggede dig lidt rundt omkring, så kunne det være, der var noget, du kunne finde. Jeg er ikke interesseret i tøj. Jeg har for at blive smidt ud af butikken. Ja. Så simpelt er det. Altså, jeg har simpelthen for at blive smidt ud af det her butik. Jamen, det er simpelthen for sindssygt, det her. Det kan jeg ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Altså. Jeg hedder Tarek. Mine forældre er pakistanere og har boet her i mange år. Jeg og mine 2 søskende er født og opvokset her i landet. Det her det er mit land. Det har det altid været. Da jeg fyldte 18 år, var der nogle af mine venner, der holdt en fødselsdagsfest for mig. Efter festen besluttede jeg og et par af mine venner også for at tage ind på diskotek. Det var den dag, det hele for alvor startede for mig. Der var en mand, der afviste mig, og en af mine venner
fordi vi er mørke i huden. Jeg kunne ikke forstå det. Det var noget nyt for mig at møde fordomme og den slags forskelsbehandling. Jeg følte mig anderledes. Jeg tænkte, det her kan simpelthen ikke passe. Så siden har jeg da forsøgt at finde ud af, hvorfor. Så jeg forsøgte at komme ind på forskellige diskoteker. Jeg blev afvist konstant. Det var på det tidspunkt, jeg følte denne her mærkelige følelse. Jeg fandt ud af, at jeg begyndte at kunne lide denne følelse. Følelsen overtog og besatte mig. Jeg kunne ikke gøre noget. Så jeg opsøgte de steder, hvor jeg med sikkerhed vidste, jeg ville blive smidt ud eller afvist hver gang. En gang imellem, når jeg kom sammen med nogle af vennerne, ville ind på diskotek, og alligevel får lov til at dørmanden til at komme ind, så var følelsen ikke den samme. Det var ikke rart. Det føltes ikke godt at få lov til at komme ind. I sådan situationer gjorde jeg altid det. Jeg langsomt begyndte at genere dørmændene ved at svile dem til, indtil de afviste mig også. Mine venner kunne ikke forstå det. De blev sure på mig. Det endte med, at vennerne ikke gad at have mig med. Jeg blev også ligeglad med dem, fordi de kunne ikke forstå mig. Så jeg rendte rundt alene og sørgede for at blive afvist eller smidt ud. Følelsen tog mere og mere over og besatte mig. Til sidst var det ikke nok at vente til weekenderne eller aftenerne. Følelsen ville også tilfredsstilles som dag. Det var ligesom at være narkoman. Jeg skulle have mit fix, så jeg begyndte med forskellige cafébutikker og andre lignende steder. Tariq har en meget, meget sjælden sygdom, som faktisk kun er oplevet en gang tidligere af videnskaben i 1985 hos en sort sydafrikaner, som havde udviklet en meget stor lidenskab for at blive gennembanket af det daværende hvide politi. Men altså, jeg gider simpelthen ikke mere, mand. Hver gang I har problemer, mand, hvor kommer I så hen? Så kommer I til os psykologer, mand. Jeg har ondt i røven, mand, over dit og dat, mand. I brokker over hvad som helst. Jeg kommer til at gå over for gul, de går, mand. Idioter, mand. Hvad så med os? I tror simpelthen, I kan bare komme med alt jeres lort til os. Og hvad med os, når vi har problemer, mand? I tror, vi er kolde som sten og ikke har nogen følelser overhovedet. Men jeg har masser af følelser, mand. Jeg har for eksempel en stor fetish for hamster. Jeg elsker hamster, faktisk. Jeg elsker deres små røve, når man holder dem her. Jeg elsker hamster.